Canon Code. Du har fortalt mig, at det er dit favoritprodukt i shoppen. Nej, jeg ved ikke, om det er top, det er top 10 i hvert fald i shoppen. Ja, og jeg vil sige, der er rigtig mange, som der siger, jamen, hvis man skal have noget lakbesejler til sin bil, så skal man have Canon Code. Ja, jeg synes, det er fantastisk. Ja, og det er jo også bare mega smart, fordi hvis du er typen, som der synes, det er lidt træls det der med at gå og påføre lakforsejler og vokse, du godt kunne tænke dig at få lidt fart over feltet, så er Canon Code nemlig super smart, fordi man doserer det blot i ja, den skumudlægger, som man har til ens højtryksrenser. Og så sprayer man det simpelthen ud over hele eller dele af køretøjet på en gang, og så spuler man ind med vand. Og så vil man straks opleve, at øget glans er, og at køretøjet det perler vand, sådan så det er dejligt nemt at aftørre på, rent indledningsvis. Men bilen vil også holde sig renere og pænere i længere tid, og når det er, du så skal til at vaske bilen igen næste gang, jamen så vil den være nemmere for dig at rengøre. Jeg synes, hvis du skal have fat i et produkt, som der gør det nemt at forsegle bilen her gennem efteråret og vinteret, så synes jeg, du skal prøve at tjekke Canon Code ud inde i shoppen. Helt klart. Rigtig god bil, har lyst til.